Velkommen til nye. Jeg tager det på dansk, og I får hænge med. Og jeg kan lidt svenske ord. Jeg bliver bedre. I morgen er jeg rigtig god, men så er jeg hjemme. Og ellers får jeg forklare på engelsk. Ja. Okay? Ja. Det her, det er gum paste. Hvor mange har prøvet at arbejde med gum paste før? Ja. Du har. Og du har. Ja. Det er markant anderledes. Ja. Det tørker vældig snabbt. Så det måste til hver en tid være pakket fuldstændig tæt. Dem her gjorde jeg i formiddags. Så snart tørker det. Og det klister rigtig meget. Så her har jeg lidt, jeg har også sat ud til jer, lidt margarine. Det er ganske vanlig margarine fra Konsum. I hænderne, så klister det ikke så meget. Og vi skal gøre stakæserliljer. Fordi de fleste har været her flere gange og har lært at lave roser på flere måder. Så det bliver stakæserliljer. Så knotter. Knotter. Og så skal vi gøre lim. Og jeg har sat lidt vand på bordene, vatten. Og der tager man små stykker ned i vandet. Der går det i opløsning og fungerer som lim. Så det skal I starte med om lidt. Så har jeg statet, så at jeg har et stort blomstersæt. Jeg kommer og vise det senere, hvor de her liljeudstikkerne er fra. Og det var slutsolgt, da jeg tog hjemmefra. Så derfor har jeg kun et sæt til hver bord. Så I må deles om dem. Så har jeg her, jeg skal lige pakke det ind. Ståltråd. Det har han ikke i butikken endnu, men han kan tage det hjem. Han kommer og bestille mange varer. Så det finns att köpa dem på Växtriket. Ja, det kan man gøre. Ja. Og man kan få dem tynde nok. Og vi skal bruge de hvide her. Og jeg skal nok klippe dem for jer. Så agter øgonen. Så tager jeg ganske lidt margarine. Kokosfedt er bedre, men det hed de ikke. Så. Og en lille smule margarine herpå. Vi bruger ikke maizena den her gang, fordi det støver for meget. Og det tørrer vældig snart. Ja. Så skal I kigge godt efter. Tag en lille klat. Klik. Klat. Plut. Ruller til en kugle først, og I kan se, hvad der sker, når man har damp på hænderne. Ja. Fordi jeg har just tørret mine hænder i diskdukken. Tag den til en lille kejle. Sådan der, ungefær. Døb tråden i lim. Og tager det meste af. Den sætter vi herop til cirka, den skal være cirka en tredjedel oppe. Okay. Sig til, hvis I ikke forstår. Okay. Så skal den rulles ud. Og man skal sørge for at have de her bånd på til en start. Vi tager dem af igen, fordi vi skal rulle rigtig tyndt. Så jeg ruller fra midten
så jeg ikke ruller hen over pinden. Så den bliver sådan der lidt chok på midten. Så tager jeg de der af, så jeg kan rulle rigtig tyndt. Men agter på midten. Sådan. Så tager jeg en udstikker. Fjerner overskyddet. Og så lavede jeg en lille fejl der. Tråden får ikke komme ud der. Vi skal gøre, som jeg siger, ikke som jeg gør. Okay. Så har man bladet der. Prægepladen her. Lægger bladet med fremsiden nedad. Tager en skumpude. Trykker. Igen agter midten. Så bliver det fint mønster i. Så tager jeg skumpuden igen og et kugleværktøj. Bowling tool. Og så skal man helt ud på kanten. Lige nøjagtigt på kanten. Skal man køre. Så det rufler sådan der. Du får Blæser. dra det. Ja, jeg trækker den bare. Drag. Ja. Og den her, hvor den er lidt skarp på den ene side, den hedder nummer 4. Drejer man langs midterlinjen her. Det er ikke så tydeligt endnu. Det bliver tydeligere, når man maler på dem. Sørg for at lige klemme den fast her. Varför sätter du ståltråden från början och väntar du inte med den till sist? Fordi nu har jeg den inde i. Hvis jeg venter til sidst, så sidder den ikke lige så godt fast. Okay. I virkeligheden, så er den her lavet. Jeg skal vise, hvordan man bruger den også, eller hvor man anvender den, men det tager for lang tid, når kun jeg har så få af dem. Så det findes flere sæt at gøre det på. Og så skal de tørre. Sådan der. Og man skal i alt gøre 3 smalle. Det er den, der hedder wide. Nej, narrow, undskyld. Og 3 brede. Det er den, der hedder wide. Så. Spørgsmål? Frukker? Ja. Lad os sætte i gang. Ganske tyk tråd. Den hedder, ja, det hedder nummer 18. Den er ganske tyk i forhold til det andet. Tag støvdrager. Det hedder, pistil. Og den har tape på midten. Men først så skal jeg lige have et varv her, og jeg sætter den på min tommelfinger der. Og kører ganske stramt rundt her. Så fæster den. Sætter jeg pistillen helt der. Og kører et varv eller 3-4 stykker. Ganske stramt. Og der bør jeg tage den nedad. Og altså varmen fra mine fingre, plus det, at jeg ligesom hiver i den, jeg trækker, drejer hele vejen ned. Så er den klar. Så skal vi have skilt det der ad, og der tager man en af pistillerne her og drejer ganske forsigtigt. Så har man fået åbnet tapen, og så skal man have det pillet af. Ja, alt det der hvide tape, det skal af. Det har jeg gjort på den der. Så skal vi have farve på bladene. Og jeg har ikke fået de rigtige ting med igen. Så jeg har forsøgt at gøre en lysrød ved at blande perlemor med rød. Og jeg har lidt perlemorsgrøn og lidt rigtig grøn. Så på de hvide blade her,
der tager man ned i den der kop og lige kører af på papiret. Og så farver man inde på midten her. Ikke helt ud til kanten, bare på midten. Tag lysegrøn perlemor. Hvis den der. Og bare her nede i enden. Kan I se? Mm. På de grønne blade tager jeg den mørkegrønne. Og det er stadigvæk arbejder farven rigtig godt ind i penslen. Og fordel farven over det hele her. Og på de grønne blade får I gerne gøre det på bagsiden også. Man kan unger dem over en elkedel. Ved det unger? Ja. Der binder farven bedre, og det bliver blankt. Det gør vi ikke i dag, det må I gøre, når I kommer hjem. Og det er bare 2 sekunder ind over ungen, og så ud igen. 2 sekunder. Så skal den bindes sammen. Og jeg har pastillerne her. Alle blade skal tapes først. Hver eneste blad skal tapes fra toppen og ned. Og det gør man sådan her. Der. Starter lidt nede. Kører den rundt, og det er ganske svært. Lige give den 2-3 varv. Op med den, og så fortsæt ned. Det skal gøres på alle, ellers så kan vi ikke få det til at sidde sammen. Jeg har lige glemt. Den skal også have pletter. Hvad hedder det? Prikker. Prikker. Og det er spiselig tus. Ja. Sådan, ikke? Så skal den bindes sammen. Og vi starter med de smalle blade. Småler. Tager et nyt stykke tape. Kører 2, 3, 4 varv. Sætter bladene på. Jævnt fordelt. Helt op, hvor pistillen også starter med det hvide. Og I kommer og tykker, det her er jättesvårt. Så er de 3 smalle på. Så skal de 3 brede. Det hedder det ikke. Hvad var det hed? Bred, small og bred. Bred. Ja, okay. Imellem hver af de småler. Och de justerar i efterhand. Ja, præcis. Husk at stramme tapen ordentligt. Kør ned ungefær 2 cm. Og så går det sætte på de grønne. Og der fortsætter man med tapen hele vejen ned. Man kører altid hele vejen ned. Så den bliver ganske tyk her, men det ved en ægte lilje har også en vældig tyk stængel. Og man skal sætte sådan en her i sin torte. Så får man anvende en flower pick som en slags lille vase.
man kan putte den i. Så er den samlet der, og så folder man bladene ud. Så.